Hej, god aften. Det er lige en kort video, der viser, hvordan du tager og importerer punktskysfyr ind i Autodesk-produkterne. I Triple Business Center, som jeg har gennemgået tidligere, der har vi mulighed for at eksportere forskellige formater i for eksempel E57 eller direkte i Autodesk RCP-formatet. Her vil jeg lige vise, hvad der sker, når vi importerer de forskellige produkter i Autodesk. Hvis vi har lavet en almindelig scanning med en X7 eller en X9, så har vi som regel også eksporteret i det, der hedder structured eksportformater. Det vil sige, der er en fil per station, vi har scannet. Unstructured, der får vi en stor samlet punktsky. Det er lidt sværere for arkitekten at arbejde med nogle gange. Hvis der er mange rum og mange scanninger, så bliver det for stort. Så der er en fordel i at bruge den structured, så vi får stationer enkeltvis og kan slukke dem enkeltvis. Det der med structured, hvis vi lige tager og åbner mappen her, det er, at vi har rigtig mange, det kommer lige op på det andet skrivebord her. Sådan her. Det vil sige, at vi har rigtig mange mapper og filer. Der er sådan set en RCP-fil for hver eneste scanning. Og det, som vi ikke rigtig kan finde ud af, det er, at de her, hvordan den skal håndtere det. Så vi skal faktisk lige lave et nyt projekt, som ligesom er en enkelt RCP-fil, hvor det her det er inde i, når vi får sådan et projekt her. Eller det skal arkitekten gøre. Så det er et nyt projekt, og vi kan kalde det for RCP. Og merge, fordi vi skal lægge en masse sammen. Og der kan vi så vælge her, eller vi kan lave drag and drop. Jeg kan lige prøve en gang og se, om vi kan få lov at drag and drop vores mappe herudefra. Se hvad den siger til det. Eller om den vil have de enkelte filer. Det ser ikke ud til en kunne det, så vi er lige nødt til at åbne mappen her. Eller så tænker den bare. Den skulle lige tænke i et lille minuts tid. Der er også vældig mange scanninger. Lige den herned igen. De ligger alle sammen her. Og det, der er vigtigt her i den her sammenhæng, det er, at vores scanninger, de er jo georefereret i forhold til hinanden. Så det er super vigtigt, at vi springer det her trin over, så vi ikke foretager nogen registrering. Så burde vi kunne hoppe videre i teksten lige om lidt. Og så går den bare i gang med at load vores punktskyer. Alle de enkelte. Det tager selvfølgelig lidt tid her, for der er et par stykker. Og vi sprang bare registreringsprocessen over, fordi de er jo georefereret i forhold til hinanden. Så der er ikke nogen grund til at risikere, at et andet program tager en anden vurdering i forhold til, hvad I har lavet. Så er det været færdigt. Det vil sige, nu kan man gå ind og kigge i punktskyen og bevæge sig rundt i. Jeg var på mine piltaster her, til ligesom at gå rundt i den. Jeg kan bruge page up and down til ligesom at kigge lidt. Kan sidde deres. Alle de her kugler, det er min stationsview. Havde jeg haft taget billeder, kunne man se billedet fra stationen i nogle af de eksportmuligheder, vi har. Her kan man lave en fuld eksport.
Men det var sådan set RCP-delen. Den gemmer vi lige. Så kan vi lukke den ned. Og vi kan åbne Reworks. Vi har her, eller ikke Reworks, Revit. Vi copy indsæt og punktsky. Og vi skal så lige finde ud af, hvor vi gemmer vores Revit-fil. Det var jo den, vi havde der, men spørgsmålet var, hvor vi gemte den herinde. Færdig af sten, så kan vi godt lige lukke ned igen. Og vi ser jo lige den der. Og herinde kan vi indsætte vores sti. Og vælge vores SP-fil. Ikke save as. Vi skal have valgt her vores SP-fil. Sådan der. Og det vi gemte her, det var lige kigge på datoen her. Sådan der. RCP Merch, selvfølgelig. Sådan der. Og den siger, den er lidt stor. Der har vi så alle punkterne. Så er det smarte her, at vi lige kan gå ind og kigge på vores snit. Så er vi lige floor plans. Der. Og finder lige vores elevation. To sekunder. Det lå under architecture. Og vi kan så se, hvis vi nu tager den her, så ser vi et tværsnit, og vi har ligesom nogle niveauplaner her. Det kan vi lige flytte op, så vi har et her, og et herop. Og hvis vi nu tager de her L1 og L2, som vi lige har flyttet på, dobbeltklik på den, jamen så ser vi L2 der, og L1 her. Så nu har vi kun væggene. Og hvis vi hopper op i architecture, jamen, så kan vi begynde at designe vores vægge, ud fra de her standardelementer, der findes her i siden. Så lyt hurtigt og kom i gang og få tegnet væggene op. Det var vigtigt, at vi fik lavet den der merge af vores punktsky. Har vi sendt en enkelt fil. Vi kan gå op her i Insert og Point Clouds. Jamen, så vil vi kunne tage vores skrivebord. Og vi havde en unstructured. Se, der ligger en enkelt fil. Den kan vi så sætte på. Og vi kan også prøve for sjov og gå under her Manage. Og vi har det, der hedder links. Så vi lige kan se, hvor den er. Der. Manage links. Og heroppe har vi Point Clouds. Og der har vi vores to her. Vi kan prøve at fjerne den her. Nu har vi så kun vores første punktsky der. Det er her. Og der skal vi lige have defineret højden igen. Og så kan vi kigge tilbage i klikket her. Se, det er jo det andet sted. Og du kan se igen, der har vi også hele vores data her, som man kan tegne op på. Så
Fordelen ved en enkelt RCP-fil er, at man kan sætte den på direkte herinde i Revit. Har vi flere RCP-filer, er vi nødt til at samle dem ind i vores recap. Og der er det vigtigt, at de springer registreringen over. Stopper her.